slut med det her. På med det her. Slut med det her. På med det her. Yeah. Det her, det er så rustningsvesten, når den er næsten færdig. Man kan selvfølgelig lave nogle huller her til nogle snortræk, så man kan spænde på midten. Spænderne har jeg valgt at nit fast. Man kan også godt sy dem fast, men det jeg nitter altid her. Så er det hurtigt at skifte igen, hvis det går stykker, i stedet for at sy. Så er der et lille hul der til roserne, de kan bindes op i. Det er lavet med nogle stærk stof indvendigt. Så er det lavet med forstærkning rundt, som er syet hele oven i kanten. Her er skabelonen til vesten. Simpel enkelt. Man har målt ryggen ud, som man målt sigeren ud. Så har man sådan en speciel lineal til at tegne det der med. Syr man sammen tre dele af den i. Efter man har klippet de to rygge og to sider ud, to gange to sider, så syr man den sammen med en overlock. Sådan her. Det tager med udklipning og det en halv time cirka. Så skal man have den på kroppen, så skal man have syet forstærkningsbånd på. Det er ikke om, hvad stærk stof man har lavet det der i, hvor meget bånd man skal på. Jeg tror kun, jeg skal have det der på. Håber jeg. Så er der rustningsvest. Det er gjort. Selvfølgelig skal jeg lige have fundet nogle spænder her, som det kan sætte sig spænde med. Men det er gjort. Det er syet en vest. Og så har jeg sat nogle beslag på. Ned til benene. Jeg laver forstærkningsbånd hele vejen op her. Det virker som om, at det er en god idé. Det er to sikkerhedsnål, jeg bare lige har lukket den fast med. Man har ikke den der gnævende bæltet nogen steder. Man føler ikke, det er stramt nogen steder. Man kan mærke den her forstærkning her. Det kører hele vejen op. Hele vejen op bagpå. Kan man se det? Det hjælper rigtig meget. Ja, det er tyk jo, men det skal man ikke sige. God form i den. God stil i det. Og god bevægelse. Det holder fint fast. Det holder bedre, eller det holder, jeg ved ikke, om det holder bedre fast end selerne. Men det holder i hvert fald lige så godt fast som selerne. Og det har jeg gjort. Filmer jeg lige herned. Det har jeg gjort. Det har jeg lavet et lille hul her ved siden af. Til hoserne. Sætter hoserne fast der. Og så har jeg valgt at nitte det der på. Jeg har nittet den på bare lige. Rustningsvest. Ja, yeah. Nem og simpel.